er det dog smukt. Jeg vil ønske, du kunne se det. Jeg har set det, og der var ikke plads til mig. Hvad er der i vejen? Bring Excalibur hjem til Arthur. Du har ikke ret meget tid. Lad os da overbringe sværdet sammen. Nej. Du må gøre det alene. Jeg hører ikke hjemme i den verden. Kom ind. Men du hører hjemme i min. Den stolte i den ranke el. Jeg er ligesom dem, jeg er mig selv. Du forstår det ikke. I Camelot vil hun bare se mig med deres øjne. Ikke en ridder. Ikke en mand. Ikke noget som helst. Min skov er min. Mit liv er mit. Jeg lever fri. Jeg er mig selv.